Hallo. I dag har Nato nu. Vi er på min skole nede fra IW, eller IW Business med. Så nu vi er sådan noget der. Og vi kan se, vi har sådan nogle grupper, der sidder dernede. Måske den kan lige prøve den der. Kan du sige, hvad kan du sige derinde på vi er? Jeg ser en sofa Ja. og et hvidt træ. Og jeg er på en rumstation. Og så står der, no upgrade package detected. Ja, man kan sige, du kan ikke sige nogle forskellige her i virkeligheden, men hvis du ønsker at sige nogle sådan, måske London, så du bare ind på link, altså download eller Bluetooth den på mobil, så kan du sige nogle London by. Så er det faktisk gå tur med den. Og nu min kammerat, den gerne prøve lige nu. En ny ting. Jeg skal helst en ny ting. Men du kan se en masse forskellige ting derinde. Jeg kan se bøger. Ja. Et hvidt træ med nogle sten. En computer på jorden. Og jorden. Mm. I see the crystal raindrops fall and the beauty of it all when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind when I think of you sometime and I want to spend some time with you, just the two of us. We can make